Hallo. Hvad så? Det er så min lørdagsblog. Og det er jo fint nok, men ja, der er gået lidt tid før, siden jeg lavede den sidste. Den sidste, den blev jo egentlig lavet for snart 2 uger siden, 1,5 uge siden sidste onsdag, men blev så uploadet lørdags. Det hele har været lidt hektisk, så jeg har ikke kunnet nå at lave det mere. Men altså... Men det skal der laves om på, for nu er der blog hver onsdag og lørdag, hver hele tiden. Som jeg ved ikke, hvor meget der bliver næste lørdag, men det får jeg at vide senere. Men hvad der er sket siden sidst? Jamen, det har været hektisk. Ja, det har faktisk været ret hektisk. Sammy kom jo ikke onsdags, men det vil jeg ikke gå dybere ind i, fordi det er en privat ting, men fuck det. Og så er jeg begyndt at høre utrolig meget Extreme. Her på det sidste, jeg ved, et band fra 90'erne med Nuno Bettencourt og Gary Jerome og sådan nogle. Det er sådan noget... Det er sådan noget musik, ikke? Men det er sgu meget fedt nok. Og så har Danmark tabt i tirsdags. Eller onsdags. Tabt. De spillede 0-0 mod Tjekkiet, og det er jo noget lort. Men fuck det. Jeg siger fuck, det er utroligt meget. Men det er okay. Nu skulle jeg egentlig have været i byen i dag, men jeg overgår det sgu ikke. Jeg ved ikke, hvor fanden jeg skal tage hen. Og jeg har da også meget hyggeligt ved at sidde herhjemme. Skrive med gode venner og det hele. Jeg skal have fundet... Vi har et tema i dag, tror jeg det hedder. Nej, det ved jeg ikke. Hvad fanden skal mit tema være i? Hvad fanden skal jeg snakke om? Jeg er bare glad. Det er for sådan, jeg har det bare pisse godt. Egentlig. Og jeg kan fortælle blandt andet, hvorfor jeg måske ikke kommer til at lave nogle videoblog, hverken næste onsdag eller næste lørdag. Næste onsdag kommer jeg til at lave en, men næste lørdag og onsdagen efter, der kommer jeg måske ikke til at lave en. Fordi jeg skal i praktik med musikteater i Holstebro Bronx. Så vil man den en hel uge. På et stykke, der hedder Hans og Grete, tror jeg, det gør. Ja, jeg synes sgu, det er fint. Jeg glæder mig sgu. Det bliver sgu pisse fedt. Og ja, så er det jo bare godt, det er generelt bare dejligt liv, jeg har nu. Men jeg savner sgu egentlig Sammy ret meget. Ja. Men sådan er det jo. Sådan er det jo bare, når jeg ikke har set hende i snart 1,5 uge. Det er ret surt, men sådan er det. Så giver jeg nogle heads up på det nye fede ved musik. Og det bliver faktisk noget pisse gammelt noget. Det bliver bandet Extreme. Det er en pisse fed sang, den hedder Get Your Funk On. Den skal I virkelig tjekke ud. Den guitar solo. Den er den bedste guitar solo, der nogensinde er optaget, nogensinde er skrevet. Der er ikke noget, der er lige så godt som den guitar solo. Den er så vildt lækker. Og sangen det er sådan lidt en funky. Det er sådan noget funk metal. En blanding af funk og metal og sådan noget. Soloen den er bare så lækker. Så følelsesleden af det hele. Det er min guitarist, der hedder Nuno Bettencourt. Jeg har allerede faktisk hans navn før, nævnt Extreme før. Men ham her Nuno der, han er lidt spændende, især for jer, der godt kan lide Rihanna. Så tænker jeg, hvad fanden snakker jeg om funk metal og Rihanna? Jeg ved ikke, om I har hørt hendes tur i år, altså hendes en stor tur i år. Turnéen i år, den er jo meget rocket. Hvis I vil søge videoer af det og sådan noget, ikke? Og
Han er guitarist derpå. Og det er lidt fedt. Det er jo normalt ikke Rihanna, men lige det for den tur, det lyder pissegodt. Så det er jo sådan, det er. Og så... ja. Men der kommer et link til en fed sang i hvert fald. Og så til afslutningsvis, der vil jeg sgu egentlig bare lige spille lidt. Bare sidde sådan lidt. Sidde sådan lidt. Eller det ved jeg sgu ikke om jeg gider. Det kan jeg sgu ikke rigtig lide, men jeg kan sgu ikke synge lige nu. Jeg skal ikke sidde her og tale over mig. Der er ikke sket så meget. Men lige 2 sekunder, det kan være. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde noget til. Der er noget fedt. Woo! Er du med? Okay. Det kunne jeg så ikke finde, men det er jo ikke sige meget. Men så siger jeg bare jul over and out herfra, og I må sgu have det. Og husk det nu alle sammen. Sammy er Gud. Sådan er reglerne. Basta. Peace out.